Jeg er muted disk. Det har jeg. Tror jeg. Give me fuel, give me 5 minutes. Kan jeg stadig høre mig selv? Hvorfor kan jeg høre mig selv? Det ved jeg ikke. Kan du høre dig selv? Så jeg hører mig til streamen eller sådan noget. Nå, det er nok det. Det skal nok derfor. Sådan noget gør jeg ikke. Hvor blev hende killingen der? Der er noget herhen. Ja, hun står også lige herinde. Der er en tallerken her. Der er mange ting her. Den her, den er meget... Hvad er gutter? Den her tror jeg, vi kan smække. Oh god. Er han okay? Det ved jeg ikke. Hvad er det her? Den her op. Wow. Okay. Wow. It's a heavy boy. Der er endnu en lille ting herovre. Jeg lukker lige døren her. Hvad fanden? Ja, den der, hvis man slår den ind i noget, så aktiverer den, og så hopper den bare rundt, indtil den går i stykker. Jeg tabte den. Man tager også lidt skade af den. Men jeg tror faktisk, vi har det hele nu. Hey, hvad fanden? Der er et yndigt land. Det står med brede bølge. Nær salen øster. Nær salen øster. Jamen det er det igen. Vi skal videre nu. Tror jeg. Prøv at se, vi får overskydende penge. This level multiple extraction points. You must clear them all to leave. Okay, så det var én gang. Og så får vi pengene der. Ja. Så skal vi have... Hvor er det andet så? Nej, jeg vil op til der. Careful, gutter. Hvad fuck er det der? Din stemme. Der er også en gut inde i rummet der. Jamen, den blinde mand, han er der igen. Nå, vi skal ned. Har den ikke multiple charge? Oh my god. Så, vent om. Nå. Jeg kan jo ikke se, hvor meget liv du har din snotvalg. Sådan. Slå den ned i jorden, så begynder den at slå ild ud af toppen her. Falder tingene ud, hvis jeg gør sådan her? Ja. Pas på. Nej, beskærer du vores loot? Pas på, den flyver rundt på den der. Ej, der skal ikke. Ej, det gjorde bare skade på alt, hvad vi havde der. Ikke bare lade hende ligge. Fuck yes. Kan jeg lige få 5 minutter til mig selv? Det kan du tro. I did it. Det var noget værd. Fuck! Holy shit! I er begge to der. Okay. Okay, jeg tager vognen med.
Ja. Nej, for helvede. Hvad laver du? Skulle du mig ind i en base, din Jeg har sgu da ikke taber? gjort noget. Du har ikke gjort noget. Lige præcis, du gør ikke nok i det her firma. Big face. Ah. Bomberklap. Tak. Hvad var det? Du er sådan... Det var sådan en lille lyd, jo ikke? Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? No, no, no. No, no, no. Hvad var ikke Ret du ved den. Ja. Let me know, når du er færdig med tutorial. Yes, sir. Killer, Naren, Dodger, Jaber. Morgan, Satcher, Diller. Han, Master, X, and Skid. Det var perfekt dansk. Der er et eller andet, der Jeg har griner. en frø. Ja, det er hende. Ja, du må ikke smadre frøen, så vidt. Det har jeg lært. Nej, der er den bitch. Jeg er død. Holy fuck! Ej, hvad fuck var det? Anyway. Jeg dræber ham. Selvmål. Sælmål. Dem skal vi også have. Wow. 2 af dem. Det er farligt. Specielt hvis de får den åndssvage mål her, ikke? Nej, nej, nej! Jeg skal jinx det lort! Hvad laver jeg? Smart med, så kommer det lige på headsets. Det er touch. Uha. Hvad laver vi så nu? Nej. Vi er stuck i en Rule 1. Nice spil. Ja, Jeppe. Kom så, Jeppe! Kom så, Jeppe! Gå, Jeppe, du kan! Nej. Fake. Fuck! Og ryk. Nej, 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 nej. Sæt jer ned, mand. Ja, jeg havde faktisk ikke noget must. Jeg choker lige. Væk! Fake.
Se, det synes jeg er dårligt til Rocket League. Okay, det kan vi da godt være uenige om, hvis det er. Der er ikke noget boost. Yes! Hvor er det vigtigt, det der! Hvor er det vigtigt! Golf-team vandt! Golf-team vandt! Hvordan foregår det der? Fuck, jeg var blevet pissed, hvis jeg havde tabt til det der 0 second goal. Faker dem. Ja, jeg gør det også lige. Bare lige smække den derovre i. Nice. No balls. Yes, what a pass. Sådan. Has to. Er det use the force, det her nu? Det skal du ikke gøre. Man kan slukke. Jeg holder den for dig. It's slowing down! Sindssygt lækkert. Den er. Jeg skulle lige til at sige sindssygt lækkert, at den lige holder for mig. Skal du hoppe henover? Okay. Chok i helvede! Fuck! Det var jeg ikke klar på. Skål. Skål. Ej, fuck, det er sjovt det her. Ja, det er cool. Det føles som om jeg er 10 år igen. Så spiller jeg PlayStation 2. Og drikker øl. Ja, det er fuldstændig som at være 10 år. Nå. Nej. Okay. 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 Jeg synes... Prøv at dreje rundt. Yes. Nej. Oh my god! Oh my god! Så er der nogle fucking bavianer deroppe. Don't break my Hvor concentration! Nej. Jeg tror bare, jeg skal gå hele vejen hen til dem, så kan det... Ja. Tre. Oh my god! Og jeg har min hånd ude. Så pranker jeg dig. Oh, you bitch. Oh. Satans. I think I could get used to being a pig, actually. Enjoy it while it lasts. Yeah, go slide! Yep, here we go! Oh, what? I got it, what the fuck? Shit! Det blev fandme makabert. Min pølse! What the hell? Det er sjovt. Bare til den dør nu. Han bag ham. It's over, Anakin. I have I have the higher ground. Oh, fuck it. Oh no, nej. It's over, Anakin. No. It's over. No. Der er mere. $100. Mere? 900. Åh. Åh. Bag dig. Du skal sgu ikke sige bag dig, så skyder han jo igennem. Jeg vidste ikke, det var ham. Jeg vil bare se. Jeg ved ikke se. Nej,
Okay, han har løbet den der vej. Ud af den der. Han løb lige forbi mig. Vi skal snart bare bank, fordi... Han er lige inde til højre. Åh nej, jeg bliver taget igen. For helvede, jeg kan heller ikke få en fucking pause. Hvad med Øj, det der? hvad er det? Der er en fucking RPG her, dude. RPG? Der er en RPG Det er sgu i da- kassen. Nej, det er sgu da en fucking kost. Nej, det er en RPG, du. Har du aldrig set en RPG? Kom her, din dumme mand. Jeg fik ham, Balle! Sådan. Let's go! Let's fucking go. Woo. Og der er en PC der. Okay. Let's go bank it. Jeg faldt ned, og så skød han på mig. Nej! Oh, shit. Dodge. Der er ned. Jeg fik en seriejok i minen, men så lå hun bare i døren. Mm. Og da jeg så prøvede at flytte på hende, mens hun lå ragdoll, der så døde jeg. Sådan. Okay, fuck it. Ej, koppen er afgået ved døden. Jamen, her. Jeg har lige dræbt nogle havenæsser. Der er den der laserfucker inde i area. Ny kopper. Ja. Den er også afgået af døden. God damn. That was close. Har vi nok? Nej, han ødelagde. Hvad fanden er det der? Den er grim, Victor. Og jeg kan høre... Nej! Hvad laver du? What the fuck? hvordan dør jeg? Der er ikke stykke deroppe. Nu ved jeg ikke om... Hvorfor kan jeg ikke få den selv? Det er bare svært at få op her. Jeg ved ikke, om vi fik Balles hoved ned i kurven der. Det har jeg gjort. Okay. Bag os! Det er fuck det her. Wow. Har den. Er der et trofæ? Der er et trofæ. Fuck! Det er fucking dårligt! Jeg kommer om bag ham. Du kan komme væk. Fucking fisseluder, mand. Ej, hvor er det der fucking provokerende! Balle, han hoppe meget. Han hoppe hele flot. Hoppefyrer. Det er et hoppe bag sig her. Det er en hoppesang. Ej, Bastian, din fucking jegner. Nu er jeg fandme tosset. Jeg kan godt lide den her. Ekstra. Hoppe. Man lærer at hoppe ofte, men det samme bliver han tigerdyr. Ja. Fucking rest. Count rest. Jeg kan sgu nå ting på øverste hylde. Det kan du. Det kan du. Prøv at høre, hvis det gør dig glad i det, at leve i den tro, så kan du bare blive ved med det, du. Jeg kan bare lade ting på øverste hylde, så kommer jeg til. Nå, jeg bare 2 ting på øverste hylde. Hvor langsomt det her. We are not back. Han mangler at finde den sidste item. Diamant! Der var en dig. Den ødelægger han. Der er no way, han ikke ødelægger den. Jeg er så fucking done. Oh my lord. I think.
Nej! Ebbe, kunne du køre vognen her nede for enden af trappen? Det kan du tro. Dårlig timing! Ui! Hvad fuck skal jeg gøre? Fuck, den i røven, mand. Det lød sjovt, det der hjemme. Diamantos. Nej, det tæller ikke. Jo, det gør de. Der er også en have. Fisse. Ej, hvad nu? Ej, nu må det kraftedeme holde. Ja. Hvad hvis... Ja, præcis. Har I taget det andet Pocket Watch? Det har jeg. Okay. Ja, bare. Morgen. Go small. Nå, jeg troede... Okay, yes. Ja. Ja. Jeg er klar til at tage imod. Har den. Så kan jeg tage imod her. Så kæder vi den. Jeg har den. Har den. Fej. Det snakker vi ikke lige om. Lad nu det ligge. Fuck! Hallo! Osama! Skullheads. Osama bin chokolademanden. Det er kraftigt. Okay, jeg står her. Koppen gik i stykker. Okay. Ej, du er ikke. Lad det nu ligge. Vi skal ud af det her rum. Læg mærke til en ting. Lige meget hvor meget jeg slår dem her, så giver det ikke mindre værdi. Det er fordi de er værdiløse. Top i hoveder. Top med tønder. Det var der ikke nogen, der så. Lad det nu ligge. Ja, missebrug. Jeg starter bare den lidt her. Den her må du ikke få. Nej, det var i orden. Jeg var så bange for mig. Ja. Jeg kunne ikke engang se, hvor min vinkel er bare kørt ud af væggen. Fuck. Jeg fik den forkert. Return to sender. Jeg mistede pusten.